Altså hun er jo nødt til start at starte og tage hjem for at kunne være hjemme til jul, men altså hun har lovet at komme her ind en sidste gang i dag. Og det er altså nej mønster. 20. december 1 2 3. Ah, det er jo vildt. det er jo snart juleaften, og altså tiden går, og tiden går, og det, vi nærmer os julen, jeg glæder mig simpelthen så meget. hvad er det, der nærmer sig der? Det er jo min gode ven, julesokken. Tak for det. Med en gave. Det bliver spændende at se, hvad det er for en gave, vi skal bruge i dag. Her i juli i sofaskolen. Hej, se lige her. Wow, det skal være sådan her. Ej, og tiden går på det. Det må være, fordi vi skal tage tid i dag. Og vi skal tage tid sammen med Leia Mønster i dag. Det glæder mig til. Først, mens jeg finder Naja, så skal vi øh, se det næste afsnit af Ruth Violas jul. 20. december. Ruth Viola sidder og ser ind i brændeovnen, hvor flammerne slikker dårnet op i glasset. Ved siden af hende ligger programmet for juleafslutningen i centret. Hun sidder og tænker over, hvor juledamens stol skal stå i centret, og om hun skal komme før eller efter centerschefens juletale. Mor kommer ind i stuen. Sidder du her og filosoferer, spørger hun. Hvad betyder filosofier, spørger Ruth Viola. Det betyder at tænke over de store spørgsmål her i livet. Livet og døden og alt det indimellem. Så er svaret ja, siger Ruth Viola. Jeg tænker på livet og juledamen, men ikke så meget på døden. Jeg er jo kun ni år. Det er rigtigt, siger mor. Hun hiver Ruth Viola op fra stolen og giver hende et knogligt og knus. Og du skal leve i 100 år endnu. I det samme kommer far ind af hoveddøren, med to indkøbsposer i den ene hånd og Karl Johan på armen. Han går ud i køkkenet og begynder at tømme indkøbsposerne. Mor bærer Ruth Viola ud i køkkenet og sætter hende på køkkenbordet. Hun ser på indkøbene. Sikker meget kål, sukker hun. De var på tilbud, siger far. 3 for 20. Nu har vi mad lige ind til juleaften. Mor ser på rødkåls og de to spidskål. Hvis jeg skal spise så meget kål, og det er så billigt, så vil jeg altså også have en ny bil, siger hun. Men har du brug for det, spørger far. Mor sætter sig tungt på en stol. Nu skal jeg sige, der er noget, Jens. Den gamle er ældre end svind på træet, og endnu mere knæven. Den starter kun med træet i morgen, og også sælger metaler utrolig pænt til den. Rut Viola ser på kålene. Måske kan man bygge en bil af kål, hvis man bare køber nok af det. Så, nu snakker vi ikke mere om kål, siger mor. Jeg ja, er i forvejen ved at få et kålhoved af at spise alt det, far han køber. Kål er sund, siger far, og man kan lave alt ud af det. Måske også en bil, Rut Viola. Hvem ved? Mor rejser sig. Slut med kålesnak, sagde jeg. Kan vi snakke om noget andet? Ja, siger Ruth viola, Det kan vi sådan set, for jeg har brug for et juledamekostume. Et med et kunstig rød pels, masser af julestjerner og en lyskæde. Det er til krybespillet, men det er en hemmelighed. Jeg troede, det skulle være busk, siger mor. Nu bliver jeg helt forvirret. Livet er stort, og alting forandrer sig, og pludselig skal man bruge et juledamekostume, filosofierer Rutvjole. Livet leves forlæns og forstås baglæns, siger Ole. Og så lever man foran og løber bagved, siger Ruth Viola og hopper ned fra køkkenbordet. Altså mor, du er ikke helt så klog og filosofisk som mig, men hvis du bare vil finde noget rødt stof, kunstig rød pels, en lyskæde og en masse julestjerneblomster og sy det hele sammen, så behøver du sådan set ikke spekulere mere over det. Mor ser på far. Dengang hun kom ud for ni år siden, lignede hun lille engel. Hvad er der sket? Rot Viola begynder at hoppe på et ben hen mod døren. Altså mor, dengang var jeg en juleengel, men nu skal jeg være juledame, og hvis man vil være en juledame, så bliver man nødt til at skrue bisen på. Sådan er det. Det er godt, Rot Viola, siger far. På med bisen og juledamekostymet. Ja, ja det, siger mor. Jeg går ind og leder efter noget rødt stof. I dag, der skal vi altså lege lidt, og ja. en jeg kender dig ret godt til at lege, det er dig, Naja. Ja. Så er jeg er ret glad for, at du kan have komme nu her og være med til det. Ja. Fordi vi skal nemlig lave noget, hvor at vi skal, sådan, skal prøve at gætte, og så skal vi også prøve efter. Ja. Og, øh, og du ved jo ikke, hvad det er, vi skal. Nej, overhovedet ikke. Nej, så jeg er nu, ret spændt. Er du ret spændt? Så ja. øh, nu skal du skal se her. Jeg har nemlig her, har jeg har lige taget noget med, som jeg, jeg har nemlig forberedt sådan et lille schema her. Ja. Og øh, i det her schema, der har vi jeg har skrevet 1, 2, 3. Det er fordi, vi har tre lege, vi skal prøve. Ja. Og her øverst op, der står der gæt. Og så hernede, når der har lavet et flueben. Fordi du skal nemlig gætte på noget, og så får vi bagefter det rigtige svar. Er du frisk på det? Selvfølgelig. Godt, så skal vi se den første leg. Så kan vi godt lige lægge den her her. Det er, at jeg har sådan et glas her. Kan du se, hvad det er, der er i, øh, hvad det, er, der er i det? P -100. P -100. Nu skal du lige prøve så at vurdere, hvor mange pebernødder du tror, der er i det her glas. Jeg vil skyde 58. 58 pebernødder, tror du, der er her. Ja. Vi tæller dem ikke, nej. men nej. jeg har en heromme bagfra, der lige kan råbe til, hvor mange der er. 183. 183 pebernødder. Så vi skriver her, at dit gæt, det, det var faktisk det var 58. Hold da op, det var ikke så godt. 58, og det er rigtige svært. det var 183. Og det, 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 det er jo, det er jo rigtig fint gæt, og man prøver at kigge på dem, så prøver man at gætte. Men der var ret stor forskel, kan vi ikke også se på de to tal her? Okay, Okay, vi, vi, prøver, vi prøver en, en ny gættelej her, det, det, Jeg kan godt forstå, det er svært. Det var jeg øh, god til. Nu skal du se her. Til den næste leg, altså nummer to leg, som vi skal prøve her, ja. der skal du gætte noget igen. Og til den her leg, der skal vi bruge en virkelig, virkelig stærk person. Så prøv lige at se her, prøv lige at se her hvor der kommer nu. Det her det er en, en landsholdsror. Og det er altså sådan en, som du der, som der sidder uden båd og skal sidde med årene og ro og ro og ro ja. og ro. Og, derfor kan du også se, der er man nødt til at have nogle ret store overarme for ja. ved at være landsholdsroer. Nu skal du ja. prøve at gætte på, hvor mange armbøjninger du tror, at en landsholdsroer kan tage på 30 sekunder. Og der skal vi bruge det her stopur, som jeg har fået i, i pakkeklæderen. Så på 30 sekunder. Jeg ved ikke, hvor, hvor lang tid tror du, det tager at tage en enkelt armbøjning? Altså jeg tror, at for hver sådan et sekund, der har han taget en armbøjning. Sådan en, to, tre, ja. fire. Og det var jo på 30 sekunder, så jeg tror, at han kan tage 30 armbøjninger. 30 armbøjninger? Ja. Så det prøver vi at se. Nu, nu gør han så lige klar lenshåndsrueren, og så kører jeg så stop ud. Så du siger en, to, tre, nu. Okay. Og så, når du siger nu, så går han i gang. En, to, tre, nu. To. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Stop! 34. 34. Ej. Så du havde sagt, at du troede, at det var 30 armbøjninger, ikke? Ja. Tusind tak til landsholdsroeren. 30 armbøjninger. Og det blev 34. Det var virkelig, virkelig flot. Nej, du kom virkelig, virkelig virke oh. tæt på. Jeg skal se, hvordan man skriver et øh, uh, firetal, når man sidder sådan her. 34 armbøjninger. Nu tænker jeg, at nu kommer der en, som uh, måske er lidt sværere jeg ved ikke, om du har kunne fornemme det, men der har været noget, der har gød herude bagved. Og det er faktisk, yeah. fordi, at til den sidste leg, der skal vi altså bruge en hund. Så nu skal vi se, om vi kan få en hund herind. Så der skulle meget gerne være en hund her et eller andet sted, som wow. har lyst til at komme ind her. Hey, der kommer Charlie. Hej Charlie. Hej. Hej hey, Charlie. Hej. Skal lige også sige hej til Naja? Hej, lille hundi. Så siger Naja, har sådan en her. Det kan være at... Uh... Åh, oh, nu selv. Ja. Så. Nå. Det, vi skal gætte på nu, det er også noget med tid. Og det skal vi gætte på, hvor hurtigt Charlie kan spise en skål risengrød. Er det sådan noget 30 sekunder igen, eller er det mere vil... 5 sekunder? Jeg vil skyde... Prøv Charlie. Charlie, prøv det se her. Altså, det kommer, det kommer jo an på, hvor meget han kan lide det. Ja, det er nemlig det. Øh... Jeg ved ikke. Oh, kan du sige det? Det jeg står lidt imellem et, et halvt eller to minutter. Et, et halvt eller to minutter? Okay, ja. og det er faktisk rimelig lang tid. Så nu, øh, nu skal vi prøve her, øh, at vi lige får, øh, jeg tror vi får risengrøden her på den her side, eller? Jeg skyder på et minut. Et minut. Og Charlie, så prøv at kom herover. Så skal vi nemlig have risengrøden ind, og jeg er klar til at tage tid her. Så serverer vi, og så prøver vi at se. Okay, er du klar, Maja? Ja, ja, så er så klar. Værsgo, Charlie. Værsgo. så god. Og skal vi se, hvad der sker her. Det er jo faktisk en ret stor portion risengrød til sådan en, øh, en lille hund. Nu er der faktisk gået 1 minut og 8 sekunder her Marian. Jeg synes lige at det var, du gættede på 1 minut altså 30 sekunder, ikke? Nej, jeg tror vi skal sige at nu er der gået 2 minutter. Ja. Og at vi skriver her, der skriver vi så to minutter plus, ikke? Fordi vi, ved, ved ja. simpelthen ikke, hvor højt det her det kommer op. Det, nej. det kommer til at tage meget, meget længere tid, end, øh, end vi sender jul i sofaskolen. Ja. Men øh, var det hyggeligt at have en hund i studiet? Ja, det var meget hyggeligt. Så, øh, nej, prøv at Det må sidder og kigge med derude. De skal også til og gang med at prøve at det, Og de skal også lave sådan et schema her, og de skal faktisk også lave nogle pindediagrammer. Og jeg har lavet en lille video, hvor jeg viser, hvordan de skal gøre det. Så mens at, øh, Charlie spiser færdig, så kan vi lige se den video. Ja. Vil du med det? Ja. Så skal du prøve at kigge ind der. I den her aktivitet skal vi gætte og prøve efter, og vi skal lave sådan nogle pindediagrammer her og vise forskellen på vores skit og det, der rent faktisk er. Vi gør det på den her måde. Du skal bruge papir, blyant, lineal, saks og farver. Jeg skal bruge to stykker papir til den her opgave, men jeg tager egentlig bare lige et stykke her og folder og klipper over. Jeg skal vælge, hvad det er, jeg vil gætte og prøve efter. Det kan altså være alt muligt. Og jeg vælger at gætte på, hvor meget af noget bestemt julepynt, der er hos mig. Og så vil jeg efterfølgende tælle det. Det viser jeg nu. Det ene stykke her, det skal jeg bruge til mit diagram. Og det tegner jeg på den her måde med min lineal. Hernede i bunden, der skriver eller tegner jeg, hvad det er. Jeg vil undersøge antallet af. Og for mig handler det jo om et bestemt stykke julepynt. Jeg vil gætte på, hvor mange julehjerter, krammerhuse og julestjerner, der er her. Så dem tegner jeg her forneden. Den lodrette streg viser mængde, altså antallet, for eksempel af julehjerter. Så jeg lægger min lineal på igen og tegner en streg ud for hver centimeter og skriver tal hele vejen op. På vores pindediagram skal vi vise vores gæt og det faktiske antal. Så her i toppen der skriver jeg gæt og antal og giver hver en farve. Og mens jeg har farverne fremme, farver jeg også lige julepynten her. Så er vi klar. Inden jeg begynder at tælle, skal jeg nu først gætte, og jeg skal gætte på, hvor mange julehjerter, der må er her, hvor jeg er. Og jeg gætter på, at der er 8. Jeg har ikke talt efter, det er bare gæt. Så jeg tegner en søjle her op til 8, og den søjle giver jeg en rød farve, sådan her. På samme måde gør jeg med krammerhusene og julestjernen nu har jeg gættet, ligesom Naja hun også gættet før, og nu skal jeg så tælle efter, hvor mange der rent faktisk er. Så nu skal jeg bruge mit andet stykke papir, hvor jeg laver et schema i stil med det her, altså noget, hvor jeg kan indsamle data, som man siger. Og her, der kan jeg så sætte streger, når jeg tæller julepynt. Så mens jeg går rundt og tæller julepynt, så sætter jeg en streg hver eneste gang, jeg ser et bestemt stykke. Og når man sætter streger på den her måde, så er det ret smart at sætte en skrå streg, hver gang man har talt. 5. Så bliver det nemlig hurtigere til sidst at tælle sammen, hvor mange streger man har sat. Når jeg er færdig med at tælle, kan jeg føre mine data ind i mit søjlediagram, sådan her, med søjler i en ny farve, sådan her. Så på den måde her får jeg nu med mit pindediagram vist forskellen på mit gæt og det, der rent faktisk var. Og det skal du også prøve nu, og huske. det behøver ikke være julepynt, du gætter på, det kan være alt muligt. Når du har lavet et pindediagram, så skal du komme tilbage til mig og Naja Mønster. Det var da egentlig meget sjovt at finde ud af, hvordan man kunne lave sådan nogle pindediagrammer. Okay, men det er jeg glad for at høre. Og har det også været ja. sjovt at være med i julesofaskolen igen? Ja? Det har været virkelig sjovt. Ja. Tak fordi du har været med, og ja. tak til jer, der har kigget med. Og hvis I har lavet noget i dag i sofaskolen, som I kunne tænke jer at vise, så får en til at tage et billede af det, og del det med os på øh, den måde, der står her nedenunder. så vil ja. vi, vi glæde os rigtig meget til at se det. Præcis. Så nu siger vi bare øh, farvel, og vi ses! Vi ses!